Det er for alle, jeg ser her. Og tak for ens brugt ord. Jo, du er simpelthen herlig. Han er hverken stået og sagt til dig for 10 år siden. Han er rigtig for sig. Inden jeg skal sige noget, så vil jeg sige noget om bøger. Jeg har et lille hæfte her, nogle af jer måske kender. Det hedder Guds frelsesplan. Et studie over de store linjer i Bibelen af en af Uffe Nissen. Han bor over på Fyn. Det er ikke den Nissen på udfordringen, men det er en anden Nissen. Og han har gjort det så godt, og jeg har læst den igennem, og jeg synes, det er interessant, og den er meget lærerig. Lille hæfte til en 50'er. Hvis nogen, der ikke har købt det, så har jeg det med. Og så har jeg den her bog her, Det store bedrag. Myten om det palæstinensiske folk. Og hvis I køber den her bog, så får I den her gratis. Det er 50 kroner, det er det, jeg siger, det er et godt tilbud, som man også siger, ikke? Det er et virkelig godt tilbud. Så det der, det er derude på forhånd. Tak skal I have. Ja. Det er jo en interessant dag for mig. Fordi, som sagt, den 7. april 1991, sad jeg herovre. Jeg tror nok, platformen var lidt højere dengang. Og så havde vi sådan to kontor der, og så var der sådan det her. Det eneste er tilbage, det er platformen, det er talerstolen her. Jeg vil gerne sige, at den har været under angreb. Flere gange. Men den står her nu, og den har stået der siden 1880. Da kirken blev bygget, så det er noget, der vil noget. Da vi kom her i 91, der var meget beskidt. Den trængte til at rense, og det sørger jeg så for. Så fik den afsyret, og den så så flot ud. Men så kom jeg ind en dag, så var den kommet i kamp i skamkrogen. De havde skjult den her bag flyet, og så havde de fået en eller anden låsetip. Det sagde jeg, at det tog fat, det synes jeg altså. Jeg tror nok, det var Werner, der sidder her nede og redde den. Tak skal du have, Werner. Det kommer meget på samvittigheden. Så den her, det er resterne af den store talestol, der var her. Men som sagt, den 7. april, der står Otto Lose, som var med i lederskabet på daværende tidspunkt. Otto var tidligere forstander her. Han kom her i 55. Og var forstander i en rådrække, og så senere var han med i Ekstrarådet. Og Otto, han holdt en lille tale til mig omkring nøgler. Og så overrækte han mig sådan en dags status, som jeg har bevaret. Og der står, København den 7. april 1991, Evangelieforsamlingens nøgledepot. Et stykke rukkenøgle og et stykke specialnøgle til kirkens yderdøre. I personligt ansvar for bevarelse og ret anvendelse af nøglerne. Alt sammen var udfyldt af den kære Otto, forstander Philip Ibsen, Valgmulvej, nummer 1, første, og 2300 København, æst, det gode der en gang på Amager per år. Og så fik jeg så overrækt to nøgler, og jeg har bevaret den her. Jeg tror nok, originalen, det er den her, men kopien, den er simpelthen ikke forsvundet for mange år siden. Jeg bevarer den her, sådan en lille minde om den 7. april 1990. Har du afleveret nøglerne? Ja. Nøglerne? Jeg har vist, ja, jeg har nøglerne. Du har bare ikke mere. Hverden har givet mig en ny nøgle. Men som sagt, denne dag, der sad jeg, skal vise for min kone, hun ligger i sengen, og hun har det ikke så godt. Det er ked af, og det er hun også, men det sidste sagde jeg, jeg skal hilse med jer mange gange. Så her ved det gå. Og helt igen. Men vi sad altså heroppe, og der sad, eller der stod, 6 brødre omkring os. Disse 6, det var Otto Lose, Eivind Albersen, Jørgen Jørgensen, Gunnar Jensen, disse 4, de er hjemme hos Herren. Og stod der 2 mere. Det hedder Bent og Poul Jensen, de er hjemme.
Ja, sådan er det. Jamen, det er ikke for mig. Jeg vidste, at jeg sagde det, så vidste jeg mere om det. Men altså, sådan er det. Disse seks brødre omkring os er tidlig, og der er hænderne på os, og så blev vi indsat i tjenesten som forstanderpar her i den her ærede forsamling. På det tidspunkt bestod menigheden i 104 eller 5 medlemmer. Og jeg kan sige, at dem er der det der 9 personer tilbage, som jeg sagt, jeg har skrevet op her, som alle 9 har holdt ud i disse 25 år. Det er noget af en udholdning. Jeg har selv været der i 25 år. Det er ikke mindst takket være min kone, fordi for nogle år siden så sagde jeg, nu forlader jeg for skud. Så sagde jeg ikke, spis lige brød til. Tag det nu roligt, Philip. Det er begyndt til at tage det nu roligt. Dem, der lidt ned, det er det. Det er det der. Og jeg dæmpede mig ned. Og jeg blev i forsamling, og det er jeg utrolig glad for. Jeg skal lige så sige, jeg elsker den her menighed. Så det er jo dejligt. Lige på små, sjove oplevelser. Jeg kan lige sige, når jeg står her, det blev jeg sådan gengivet her i onsdags, og der var jeg overtaget over på Drejervej. Når jeg står her og er levende, så skyldes det blandt andet en kære sjæl, som hed Fru Jørgensen. Hun tilhørte Pinsekirken ude i Roskilde. Jeg fik noget at vide i onsdags, som jeg ikke sådan havde tænkt over. For denne dame, der henvendte sig til mig, hun var lidt yngre end mine egne børn, mine egne piger, og hun siger så følgende. Jeg voksede op i en lille by, der hed Kamstrup, og nu har jeg læst din bog, og jeg kan se, at I har boet i Kamstrup. Og så siger hun, nu skal du høre en sjov historie om dig. Nå, det var da spændende. Se, da jeg var lige ved 5 år, det var i det herrens år 1941, første verdenskrig var lige brudt ud, så boede vi i Kamstrup. Vi boede lige ved siden af en jernbanelinje. Og en dag, så havde den her knægt gået op på jernbanelinjen. Og jeg gik der. Og den her dame, som hedder Fru Jørgensen, ser mig. Jeg går deroppe og synger og glæder. Hun løber om på fat i mig. Velvidende. Det er ganske, hvad jeg siger, at mellem 60 og 90 sekunder senere, der kom byntoget strygende til København. Men Fru Jørgensen, hun fik fat i hende. Hun fortalte mig det senere. Ja, jeg tænkte ikke, hvor det er sådan 5 år. Fortalte mig senere. Ved du, hvor det redde dit liv? Nej, det vidste jeg ikke. Det sagde Fru Jørgensen. Så jeg står og takker med Fru Jørgensen. Hun er også hjemme hos herren nu. Men et par små sjove oplevelser, jeg havde her, inden jeg skal tale Guds ord. For øvrigt, da du begyndte at portere her, så tænkte jeg, at Sim, har han været ude og se lige noget skønt? Nu skal I det, vil jeg finde ud af. Men jeg sad en dag her i 1991, lige til jeg begyndte med. Og så ringer telefonen, altså ringer døren. Og jeg sad der og bad og læste Bibelen, og så kommer der en mand ind. Jeg kunne godt høre, at han ikke var dansker. Han var forfærdende. Og så præsenterede han sig. Mit navn er det og det. Jeg er profet, sagde han. Jeg tænkte, ja, tak skal du have. Det var da spændende, sagde han. Besøg af profet. Det er sjældent, folk præsenterer sig som profet. Det er ikke noget, man hører så tit. Så jeg sagde, men velkommen indenfor, sagde jeg. Lad os snakke om det. Og så siger han, jeg ved, hvem der er antikrist. Nå, sagde han. Mere bliver spændt i det. Og så siger han, det er den tidligere præsident Nixon i USA. Nå, det sagde han. Det var da en god spændende. Nå, det var det er antikrist. Det kan jeg godt fortælle dig. Det kan jeg se i Bibelen. Nå, sagde han. Det var det godt nok. Så fik jeg en sporsøforklaring. Jeg har besøgt profeten. Så jeg var nødt til at sige til ham, jeg kan jo ikke sige, at det er forkert, hvad du siger. Det kan jeg ikke sige. Men jeg er nok til at sige, at fremtiden skal afsløre det. Så nogle få år efter, så lød han her, antikrist. Så han blev der aldrig. Jeg ser aldrig på film mere. Jeg har ikke set dem siden. Ja, jeg er begyndt der. Men det er sådan nogle små oplevelser. Det var her sådan, at 29 år
før jeg kom her, der var jeg, ja, det er mange år siden, det var i 1962. 62, jeg var 24 år, sådan noget, ikke? Jeg var lige året før udtaget eller indsat sammen med min bror Knud som prædikant, og vi skulle ud til Herren. Så blev jeg ringet op af Otto Lose. Han var forstander her i menigheden, og han sagde, Philip, kunne du tænke dig at komme og besøge vores menighed? Jamen, det ville være meget spændende, sagde jeg. Det fik faktisk indbydelse i en uge, hvor vi skulle evangelisere på Frederiksberg og Nørrebro. Det er med på, jeg er med på det værste. Så vi gik i gang sammen med en lille gruppe her. Og jeg er sikker på, at Elly og Juli, de kan huske det. Vi stjælte lige selv oppe. Nu kan vi se det. Jeg gerne vil prøve at ja, men det her, det husker jeg. Vi stod hen på, foran Frederiksberg Rådhus, og vi var over på Blågårds Plads, og vi var rundt omkring. Og jeg havde en guitar med, og vi sang, og vi spillede, og vi forsøgte at vinde nogle mennesker for Herren. Det var sådan, at jeg den uge skulle bo hjemme hos Otto. Og hans første bolig, de boede på noget, der hedder Sagasvej, som vi husker her på Frederiksberg. I en lejlighed, hvor der var sådan en opgang med nogle mennesker. Og så var det sådan om dagen, så søgte jeg Herren. Og jeg bad og læste Bibelen. Og jeg bad højt. Jeg råbte til Gud. Hjælp mig. Og så en dag, så blev der banket på døren ind til min værelse. Det var Otto. Og så siger Otto til mig, Philip, jeg vil lige sige dig, hvor Herre, han er ikke død. Og dem, der er her i opgangen, de er ikke døde. De hører alle sammen dine bønner. De behøver de væk. Bare Gud, han hører dem, det er Gud, sagde han. Han hører vores far ved visker. Undskyld, sagde han. Nå. Men vi havde en dejlig uge der. Og som sagt, interessant at 29 år senere, så blev jeg så kaldet her ting. Spændende. Men 25 år, det er faktisk 9.125 dage. Det er mange dage. Og jeg har oplevet mange vidunderlige ting her på det her sted. Jeg må også ikke måske opleve nogle dumme ting. Og jeg har nok også selv dumt mig samtidig. Ikke så tit. Men nej, ja. Sådan er det jo. Men i hvert fald, jeg kan bare sige, Gud har været trofast. Amen. Gud har været trofast. Mange af de kære venner, som stod på listen, for jeg har den gamle liste, der ligger hjemme, de er hjemme hos Herren. Og mange ved ikke, hvor jeg er. De andre ved ikke, hvor jeg er, men jeg håber, de er bevaret. Men mange, mange er hjemme hos Herren. Og det var sådan, at de her fire brødre, som nu er hjemme hos Herren, de tre af dem har jeg begravet, Otto, Eivind og Gunnar, har begravet her. Så fik jeg lige videre, at René, som sidder i første række, at han er også oplevet i det her år her. Fordi netop i det her år, er det 25 år siden, at jeg gik ned det her dåbsseng sammen med René, og vi døbte ham i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Og senere samme år blev hans kære Dora også døbt og tillagt menigheden her. Og der var mange andre, som heldigvis blev døbt. Derfor er der en menighed i dag. Er det ikke der en? Der er noget, der hedder evangeliet sammen. Og som du også sagde til begyndelsen, den er født ud af vækkelse. Den er født ud af vækkelse. Om 3 år, så er det 100 års jubilæum. I september 1919 blev denne forsamling faktisk stiftet. På grund af en vækkelse, som havde været fra 1915, 16, 17 og 18, med Amma Larsen og Sigurd Bjørn, der de fulgte rundt, og der kom mange mennesker med. Og det er ikke så længe siden, jeg talte med Jørgen Mortensen, som fortalte mig følgende om vækkelsen i København, netop i de årene der, fra 1915-16 til 1925, så siger han, ved du hvor mange der kunne siges meget, mange morsomme ting, men det skal jeg befri jer for. Men det vi gerne vil være i Herrens plan,
indtil Herren henter os. Nu skal vi læse Bibelen. Nu skal vi læse teksten. Og den er hentet af en meget, meget herlig beretning i Lukas evangeliet i det 7. kapitel. Der skal vi slå op og læse. Altså Lukas kapitel 7. Det er beretningen om opvækkelsen af enkens søn i Nain. En fantastisk beretning. Vi tror på, at det virkelig skete. Det er ikke sandt. Vi tror på. Fordi vi er bibelistiske. Vi tror på, hvad der kommer i Bibelen. Så når det her historie står, så tror vi, at det fandt sted. Og nu skal vi høre, hvad der står. At derefter gik Jesus til en by, som hedder Nain. Og hans disciple og en stor skare gik sammen med ham. Men da han nærmede sig byporten, se, der blev der båret en død hund, som var sin mors eneste søn, og hun var enke. Og en stor skare fra byen fulgte med hende. Da Herren så hende, ynkede han over hende og sagde, græd ikke. Han gik hen, rørte ved båren, bærende stod stille og sagde, unge mand, jeg siger dig, rejs dig op. Da satte den døde sig op. Jeg kan vist, hvad de har tænkt. Hvad mener du? Hvis det kommer flæven med en død, så rejste den døde sig op og begyndte at tale. Fantastisk. Og Jesus gav ham til hans mor. Alle blev fyldt med frygt og priste Gud og sagde, en stor profet er fremstået iblandt os, og Gud har besøgt sit folk. Og det ord om ham nåede ud over hele Judæa og i hele omegnen. Lad os lige bede sammen. Himmelske far, jeg beder nu i Jesu navn, at du i Helligånden kommer og ånder på disse ord. Og gør det rigtig levende, at det må gå fra hjerte til hjerte, fra person til person, og bringe det, det nævner. Hør os i Jesu navn. Amen. Amen. Det, jeg kalder min tale eller prædiken her i dag, det er de to optog. Og der er to optog. Det ene optog var på vej ud af byen Nain, og det andet på vej ind i byen Nain. Det er interessant, at det kan mærke til, at byen Nain betyder egentlig skønhed. Så for at blive det her billedsprog, der var altså en gruppe, der var på vej bort fra skønhed, og en gruppe, der var på vej ind i skønhed. Det skulle lige sådan have i tanke, når jeg nu går videre i min lille tekst her. Der var i sandhed tale om modsætningsforhold i de to grupper. Og der var sket det forfærdeligt tragiske, at en mor havde mistet sin søn. Hun havde tidligere mistet, for hun var enke. Og det var endda hendes eneste søn. Og efter datidens levemåde og tradition, så var hun meget, meget dårligt stillet. For traditionen var jo den, at den ene generation tog hånd om den næste generation, når alderdommen kom, og svagheden kom. Hun var med andre ord i en total håbløs situation. Nu vil jeg gerne med den her beretning som baggrund sige noget, som temmelig sikkert har præget de to grupper. Og igen, modsætningsforhold, som vil noget. Og jeg tror, at vi alle her på en eller anden måde befinder os i en af de to grupper. Eller måske midt imellem. Jeg ved det ikke. Men en ting beder jeg til, at vi 100% må komme på plads på vores vandring. For vi er også på vandring. Måske vil beskrivelsen af disse to grupper afsløre noget for dig. Bekræfte noget for dig. Vise dig noget,
som kunne hjælpe dig lidt på vej, så du bliver 100% klar over, der er vejen, jeg skal gå. Den gruppe, som er på vej ud af byen, nej, kalder jeg for dødens optog. Dødens optog. Ikke en særlig positiv beskrivelse. Stemningen i denne gruppe var langt fra opløftende, tværtimod. Humøret var garanteret på nulpunktet, helt dernede. Hvad var denne gruppe præget af? Følgende er der ingen tvivl om. For det første, sorg og savn. Sorg og savn. Det er noget forfærdeligt noget. Jeg skal aldrig nogensinde glemme. Jeg tror, det var i 1967, da min kære elskede søster Else mistede et barn på 10 år. Han fik cancer og kræft i blodet, leukemi, og han døde. Og det var en stor, stor sorg. Og ved I hvad? Hun er 82 år i dag. Og det er som ikke så længe siden, jeg snakkede med Else om det her. Og så siger hun til mig, det kommer jeg aldrig nogensinde over. Den sorg, og det sorg, Gud har hjulpet mig, Gud har styrket mig, og jeg overgives af Herren, men det er den samme sorg, er herinde stadig. Jeg følger mig hele mit liv. Det må jeg leve med. Og jeg har talt med mange, der er i en lignende situation. Jeg har aldrig nogensinde glemt, at Knud han ringede til mig, og han sagde, jeg var på stævne i Mariager, sagde han, Philip, Else er lige død. Jeg vidste godt, at du var for død. Og så sagde jeg, Knud, han boede i Randers, jeg kommer. 20 minutter, halv time efter, han har fortalt det, så var jeg på hospice der i Randers, og der lå Else. Knud havde mistet nu en forfærdelig situation. Tragisk. Det er forfærdeligt at miste. Og nu kommer jeg til at tænke på dig igen. Jeg kan aldrig have glemt det her. Og det er i 93. Begyndelsen af 93. Hvor du ringede mig op. Og så sagde du, Otto, han er død. Jeg havde besøgt Otto på sygehus dagen før. Og så sagde vi blev altid gamle i vores familie. Jeg døde ikke. Men om natten, så døde han. Det var et sorg og savn for dig. Så der er ingen tvivl om, i den her gruppe, der har den her følelse af sorg og savn med dig. Det kan føre noget med sig. Det kan føre bitterhed over sin livsskæbne. Det kan det. Vi er kun mennesker. Bitterhed over sin livsskæbne. For man kan med rette sige, og det er jeg sikker på, at ingen har tænkt, hvorfor lige mig? Hvorfor skulle jeg opleve det? Hvorfor skulle jeg først miste min mand? Så mistede jeg min søn. Nu er jeg helt alene i verden. Bitterhed, der er ingen tvivl om. En anden ting prægede den. En tredje. Et bristet håb. Nu var alt håbløst. Alt håbløst. En fjerde ting. Usikkerhed angående fremtiden. Denne kvinde har været usikker. Hun tænkte, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg leve af? Hvordan skal det gå? Hun har vej ud at begrave hendes søn. Og alt det er selvfølgelig, og det er det femte, fyldt hende med bekymringer i hendes tanker. Hun er fyldt med bekymringer, hvordan skal det gå? Der har nok været, selvfølgelig været sygdom og svaghed. Man havde nok håbet på, at sygdommen gik over. Man havde regnet lidt, det skulle nok gå. Måske det blev bedre, men nej, nu bristede det hele. Lad os et øjeblik dvæle ved de her overskrifter, som prægede denne gruppe mennesker, så på vej bort for skønhed. Der var ikke meget skønhed over den gruppe. Der var ikke meget positivitet over den gruppe, tværtimod. Må jeg spørge dig, jeg kender ikke alle her i form af, jeg kender mange af jer. Jeg kender ikke jeres livssituation. Passer noget af det ind i dit liv? Du har haft nogle dumme oplevelser. Du har haft nogle forskellige områder i dit liv, som har lammet dig. Oplevelser, som du ser tilbage på med ubehag. Egentlig synes du ikke, at livet ser særlig lyst og venligt ud.
vanskelig ved at se særlig lys på fremtiden. Præcis som denne stakkels engel her i det oplæste. Generelt må vi sige, når vi ser ud over vores samfund i dag, så er det mange af de her overskrifter, som desværre præger rigtig mange mennesker i vores land. Hvorfor? Ofte, fordi man befinder sig i den forkerte gruppe. Man befinder sig i den forkerte gruppe. Derfor er det lidt. Som jeg sagde, jeg kender ikke alle her. Men hør lige her. Jeg kender en, som kender alle. Fik du det? Jeg kender en, som kender alle. Han kender dine følelser. Han ved alt om, hvad du går og kæmper med. Han ved alt om dine prøvelser. Han ved alt om dine bekymringer. Han ved alt om dine sår. Han ved alt. Alt, som trykker dig og som lammer dig. Han kender det hele. Men kære ven, uanset hvor negativt dit liv er, så har vi nogle gode nyheder her i kirken i dag. Vi har gode nyheder, men de findes altså i den anden gruppe. Og det kommer jeg til nu. Nu kommer det. Den, der kommer ind i skønhed, ind i nejen, den gruppe har jeg kaldt for livets optog. Livets optog. Hvorfor nu det? Jo, ham der gik foran, han var nemlig midtpunktet. Det var Jesus, Guds søn, mesteren fra Nazaret, kongernes konge, herrenes herre. Han var der. Det er den Jesus, som er her. Min Bibel siger, hvor to og tre er samlet i hans navn, og vi er mange, der siger det her, at han er samlet i Jesu navn. Vi ved, han er her. Amen. Og ved du hvad? Som han var, sådan er han. Det han gjorde, det gør han. Han er evig det samme. Og han kan løfte os op, uanset hvor negativt og træls, som vi ser på lysk, hele livet kan være, så vil han løfte op, og han vil hjælpe igennem. Men den Jesus, hvad var det? Hvad var det, han prægede? Hvordan var det, han prægede hans omgivelser? Hvad var det, han prægede det her? Nummer et. Livslyst. Det er nummer et. Livslyst. Fremtidshåb. Et vidunderligt fremtidshåb. Her var det sammen med Jesus. Lige det foregående, der læste vi om officeren i Kapernaum, hvordan han havde oplevet mirakel. Og så står der, derefter gik Jesus til en by, der hedder Nain. Altså han kom lige fra en mirakel. Og dem, der fulgte efter ham, de havde set miraklet. Derfor var de særlige. Der er ikke noget at sige sig, vel? Har du ikke været særlig, hvis du var sammen med Jesus? Vandrede sammen med ham og set de her vågnlige ting? Jeg tror, vi er simpelthen sprunget af glæde over den herlighed, der er udåndet for ham. Så er jeg sikker på, det er nummer to, at der har været nogle forventninger til et bedre liv. Forventninger. Hvad venter du? Venter du, at det skal blive dårligere? Eller venter du, at det skal blive bedre? Vi som er kristne, som tror på Jesus som vores personlige frelser, har altid det bedste forud. Skønhed. Altid. Uanset hvad vi føler, uanset hvordan du har det lige nu, så er det bedste altid forud. Forud venter. Halleluja. Forud venter noget underligt. Denne gruppe var garanteret præget af en positiv stemning. En begejstring, og som vi sagde, en salighed. Der var gode følelser, for de havde jo set tegner under. Det er underligt. Alle de ting har fyldt dem med en glæde. Det er det tredje. Man var jo i selskab med den mand, som havde sagt, at når ordet var i jer, skal jeres glæde være fuldkommen. Amen. Glæden i Herren, det er vores styrke. Der kan være mange ting, der trykker os ned, som gør os ked af det. Men i selskab med Jesus, der er der en glæde, trods alt. Glæde trods alt. Trods det, vi møder. Trods det hele. Og forud, der ventede skønhed. Mange, de kan jo i dag se tilbage på et liv med glæde og
taknemmelighed. Du husker den dag, at du modtog Jesus som din personlige frelser. I februar måned i år, der havde jeg også en slags jubilæum. Der var det 60 år siden, jeg sagde ja til Jesus som min personlige frelser. 19 år gammel. Havde levet langt, langt væk fra Herren i en kort årrække. Selvom jeg kommer, synes jeg, fra et godt kristent hjem, som vi siger. Og far og mor, de havde opdraget til at tro på Jesus, og det gik i søndagsskole, og vi fik det simpelthen ind. Og som vi plejer at sige, og vi hjem, det var Jesus morgen, middag og aften, plus himmelen. Så det var Jesus det hele. Og som sagt, da jeg var en teenager, så forlod det hele, men kom tilbage til Herren 19 år gammel. Det skete ved min mors dødsleje. Og som jeg sagde, nu kender jeg ham. Amen. Nu kender jeg livsfyrsten. Nu kender jeg fredsfyrsten. Der kom ro og fred i min sjæl, da jeg lukkede Jesus ind. Han kan frelse. Nu oplevede jeg frelsen i Jesus Kristus. Jeg kunne ikke se, at jeg var fortabt, før Helligånden fortalte mig det. Men der ved mors dødsleje, der så jeg pludselig, hallo, herre Philip, du går jo fortabt. Du går altså helvede. Det er ikke omgivet nu. Og der oplevede jeg et mirakel i mit liv. Amen. Og nu, som jeg sagde før, jeg kender ikke alle her. Jeg kender ham, der kender os. Og det kunne være, at du var lidt på afstand af det her snak om. Så kalder Jesus på os. Og han siger, kom hed til mig, alle som er trætte, tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Det er evangeliet. Det er sin herlighed og sin skønhed. Det er det, vi tror på. Nu kender jeg ham. Kender du ham? Det er, at du oplever ting og salærer. Det har du nok. Det er ikke særlig skønt, det hele. Men Jesus, han vil røre ved dig her og nu. Og kære venner, nu sker der noget. Nu nærmede de her to grupper sig hinanden. Og så sker der noget lidt underligt, som kan ske for os i 2016. Vi kan opleve det samme. Og jeg vil gerne nævne fire ting. Fire ting. Der skal jeg nok snart sige amen. Det kan godt se, at tiden er ved at gå. Men der er ingen mad, så de bliver ikke det, så vi måtte have. Tak lige med det. Sjovt til tid. Men det første, der står, Herren, altså Jesus, så hende. Det er det første, kan man sige. Han så hende. Han ser os. Han ser os. Han ser os altid. Jeg tror, det var Anders Rue, der engang sagde følgende. Gud ser os altid. Gud er med andre ord, han er altid nærværende. Men det er os, der er fraværende. Derfor ser vi ham ikke, som han ønsker, vi skal se ham. Vi lader os for blinde af ting omkring os. Vi lader os for blinde af vanskeligheder, af kriser, af bekymringer, som forblinder vores øjne, så vi ikke ser den herlighed, som stråler ud fra evangeliet. Det er denne verdens Gud, Satan. Han vil gerne forblinde vores øjne, så vi ser det ikke. Men Helligånden er her. Han vil åbne vores øjne. Derfor tror vi på den sandelse, der udgår fra ham. Han åbner folks øjne, så de ser. Han ser os. Og denne troens banebryder og fuldender, Jesus Kristus, han ved alting. Han sagde også engang, har jeg ikke sagt jer, vær ikke bekymret for jeres liv. Der er så mange ting, som vil bekymre os. Han ser din livssituation. Det kan være, at der er noget med din familie. Det kan være, at der er noget med din økonomi. Det kan være, at der er noget med din helbred. Og sådan ting, hvor jeg føler, at jeg skal sige noget her. Du føler dig forbigået. Ved du, hvad jeg sagde? Du føler dig forbigået. Du føler dig lille og ringe, og dit selvværd er nede på nulpunktet. Du forsøger at få nogen opmærksomhed,
men det er mislykket for dig. Du skal vide, kære venner, at selvom mennesker glemmer dig, så husk Gud dig. Han husker os. Han ved alt om os. Selvom folk ignorerer dig, taler dårligt om dig, så husker Gud dig. Han ved alt om os. Og så bringer lægen. Han ser dig. Han ved om din livssituation. Han ved om det, der forsøger at lamme dig. Og nu skal du høre. Nummer to. Der står sådan her, den vidunderlige sætning. Han ynkedes over hende. Kan du lige det? Det er noget følelser, der. Han ynkedes over hende. Husk. Husk det. Jesus elsker os. Han er fuld af barmhjertighed. Han er fuld af mælk. Han er fuld af forståelse. En gang stod han ude for Jerusalem. Og jeg kan lige se ham foran mig. Måske en stor oliebjerg. Jeg stod der og så ud over Jerusalem her i 2011, en meget smuk by. Måske en Jesus stod der. Og så sagde han, Jerusalem, Jerusalem, du som i hjælpslår profeterne, hvor ofte har ikke vi samlet dig, som hønene samler sine kyllinger under sine vinger, men I ville ikke. Og så står der, han havde med men og så står der, han var. Han vidste godt, hvad det med Jerusalem ville gøre ved ham forholdsvis kort tid efter. Det vidste han alt om. Han så hele livet i evighedens lys, og han græd over dem. Han havde medynk. Og kære ven, han er medynk med os. Han ved alt om os. Han ved det hele. Han ynkes over os. Selvom vi måske er utro, forbliver han dog tro. Fornægte sig, det kan han ikke. Han ved det hele. Og nu kommer vi til det tredje. Han begyndte at tale. Aha. Han begyndte at tale. Og det første, han sagde, græd ikke. Græd ikke. Ingen kan trøste som Jesus. Uanset hvad du gennemgår, uanset hvad for en slags krise du går gennemgår, vanskeligheder, vi møder på vores vej, for der kommer der nogle stykker af. Som jeg sagde her i februar måned, så var det 60 år siden, at jeg oplevede en personlig frelse. Vi havde mistet noget i vores hjem. Vi havde mistet vores mor. Jeg kan godt fortælle dig, der var problemer i det ibsenske hjem i Jørgen. Der var en lille bror på 4 år. Der var en bror på 12 år. Der var en søster på 14 år. De mistede deres mor. Vi andre kunne nok klare os, men de små, de mistede deres mor. En tragisk. Og jeg kan endnu se min far foran mig. Jeg er sikker på, at han har følt sig, som man siger, som palle alene i verden. Hvad skal jeg da gøre? Men en ting står som et vidunderligt minde for mig. For selvom man er i livets optog, så kan der godt komme vanskeligheder for vores vej. Men min fars reaktion har altid været et kær minde, netop når det gælder om at takle livets skyggesider ret. Far var ikke fuldkommen, jeg må sige det. Han havde sine svage sider, men min far søgte Gud. Og det er væsentligt. Han søgte Herren. Han trængte ind. Og netop i de her dage, så er det som sagt 60 år siden, og jeg kan bare aflægge det vidnesbyrd. Gud er god. Gud sørgede for min far. Han fik en ny kone. De fik 21 gode år sammen. Det kørte bare derudad. Men lige i situationen, der har han ikke følt særlig skønhed. Jeg kan fortælle dig, hvad han søgte Herren. Han søgte skønheden selv, og han blev hjulpet. Gud er en god Gud. Og som vi sagde før, selvom vi svigter, for hvem gør ikke det? Så svigter han aldrig. Selvom vi er utro, forbliver han dog tro. Han taler stadig. Og han taler også her i formiddag. Han er her. Og han taler ind i situation. Han ved det hele. Han er også kaldt alt trøst Gud. Bibelen er fyldt med det onde løfter. Angående dette med, at Gud er med os. Han var med sit folk. Han var med sin første menighed.
har jo med martyrerne. Han er med martyrerne i dag. Han er med os alle dage ind til verdens ende. Derfor, kære ven, frygt ikke. Det var det sidste, han sagde til sine disciple. Se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Er det herligt? Den Jesus, som den dag var til stede der uden for lejen. Fantastisk, at de lige præcis skulle møde hinanden. Gud ved alting. Gud vidste det hele. Gud havde tegnet det sådan, at lige i denne byporten, der skulle de møde hinanden i to optog. Og der skete det miraklet. Og nu kommer vi så til det fjerde. Han gik hen. Der står, han rørte ved broren og sagde, unge mand, rejs dig op. Halleluja. Rejs dig op. Og han siger det samme til os her i formiddag. Ikke siger han, han siger unge til os alle sammen. Vi er unge alle sammen. Han siger til os alle sammen, uanset om vi er unge eller gamle eller midt imellem. Han siger, rejs dig op for en ordentlig betydning. Jeg er med jer. Jeg vil røre ved jer. Jeg vil gøre alting vel. Den Jesus, som den dag gik ind i byen og skabte en mirakel, han er også her nu. Jeg er sikker på, at den gruppe, som på vej ud af lejen, ved du hvad, de skiftede retning. De skiftede retning. De kom over på den anden side. Over i livets optog. Og på vej ind i lejen. Ind i skønheden. Og sådan er det. Når vi skifter retning, når Herren kommer og møder os, så sker der et eller andet uforklarligt. Sådan skete det også den dag. Han er også her, og han vil gøre ting og sager. Og så står der sådan her, at der kom liv der, hvor der før var død. Der kom liv. Amen. Under os skete. Og den Jesus, han er her. Han skaber liv. Nu læste vi her, at alle blev fyldt af frygt og priste Gud. Og så sagde de, Gud har besøgt sit folk. Jeg vil bare lige sige, at Gud vil ikke bare besøge os. Han vil bo sammen med os. Han vil være med os alle dage. Han vil vejlede os og hjælpe os og styrke os og besøge os. Uanset. Og så står der sådan her. Det ord om ham nåede ud over hele Judæa og hele omegnen. Og vi kan i sandhed bruge det også i dag. Det ord om hans herlighed, om hans godhed, om hans frelse, om hans lægedom, om hans kærlighed osv. nåede ud til hele Frederiksberg, til hele København, til hele Danmark. Amen. Amen. Jeg tror nemlig, at Gud er i gang med at gøre et eller andet. Også her i København. Amen. Vi oplevede noget i onsdag, som var meget interessant. Det var Asbjørn, der var jo et mødemøde kl. 10:30 derovre. Og jeg var så med fra starten. Og så siger han, det er første gang, for første gang, den tid jeg har været her, gør det hele første gang, på de her møder, er der over 50 til bøn her i dag. Der kom næsten 80 til selve mødet, men det er sådan, men der var over 50 til bøn, og de priste Gud. Og det var en forventning. Og ved du hvad? Gud har været nogen stor profet. Jeg forventer, at jeg fornemmer en forventning, også over forsamlingen her. Også over den her mine. Der er et eller andet. Der er gang i et eller andet. Jeg kan godt forstå Anders, når han siger, jeg har ikke så meget tro på en global vækkelse. Det var ikke sådan, han sagde. Men jeg har tro for en lokal vækkelse. Så er det lige sådan. Det er nemlig rigtigt. Gud kan åbenbart, kan jeg huske beretningen, da han fortalte hans bedste mor. Det husker han. Oppe i Telemarken, hvordan hun stod ude i køkkenet der, og søgte Gud for mange år siden. Og pludselig kommer Helligånden over hende, bedstemoren, og så begyndte hun at tale tunger, og hun vidste ikke, hvad det var. Så hun gik til, og hun synes, det var så særligt, og det var så beunderligt, som andre siger. Bedstemor synes, det var skønt. Gud havde mødt hende. Men hun var med. Så hun gik til hendes præst i den norske folkekirke, desværre. Så præsten sagde, pas endelig på. Det er de der pinsevenner. Det er noget farligt noget. Og så sagde bedstemoren til præsten, hvis det er noget farligt noget, så vil jeg gerne have mere. Kan du huske det? Sådan var det bare, så vil jeg gerne have mere. Og hvad skete der? Hun gik ind i vendelsen. Og så begyndte hun at bede. Og så begyndte der at komme vendelsen. Kan du huske det? Hun sagde, herre, i en radius her, 20-30 km omkring Tænderborg, hvor jeg er. Herre, sådan er vendelsen. Og hun sagde, Gud han gjorde det, sagde hun. Der kom en verdensår til Tænderborg.
Så vi ikke har ikke oplevet her i Danmark endnu. Vi er noget så gode. Det kommer. Amen, det kommer. Ikke? Du tror det. At tusindvis af mennesker bliver berørt. Amen. Det er den Jesus, vi er fandt i. Det er ham. Han er også her. Og jeg vil bare slutte med at citere. Det er noget af det gamle kor. Det lyder sådan her. Tag imod. Tag imod. Hans guddommelige kraft. Det er jo slet gamle kor. Tag imod. Og det er det, vi må gøre. Vi må tage imod det, som er fra Herren. Han var. Han er. Han gjorde. Han var. Han er evig den samme. Amen. Tror du med det? Yes. Vi kan bolle vores hoveder. Og så vil jeg gerne sådan tage din situation og spørge dig, hvordan har du det med noget af det, jeg siger her? Er der noget af det, jeg siger her i formiddag, som passer ind i din situation? Eller du føler du derovre i den flere gruppe? Du tror nok, men det er også noget vanskeligt. Der var en anden en, der kom til Jesus en gang og sagde, jeg tror Herre, men hjælp min vanskro. Det var sådan en blanding. Det kan godt være i vores liv, en blanding. Vi tror, men der kan være lidt vanskro. Gud vil skabe en tro i vores hjerter. En fasthed i vores hjerter. Så vi ved, på hvem vi tror. Så lad os lige prøve over hovedet lige et øjeblik. Det vil jeg gerne spørge her. Ganske enkelt for. Please, fem uden. Er der nogen her, vi skal bede for? Så løft lige jeres hånd. Yes, der er jo sandelig mange, vi skal bede for jer. Yes. Løft lige jeres hånd, bare løft det lidt igen. Løft lige her hånden, ligesom værtlig ønsker, du skal røde ved jer. Amen. Og nu går han det, vi beder. Og hvis du har problemer og vanskeligheder, så i det øjeblik, vi løfter hånden, så overgiver vi det. Det løftede hænder betyder jo overgivelse. Vi overgiver til Herren. Vi gør det. Vi er enige, vi overgiver det til Gud i fællesskab. Nu løfter vi hænderne sammen. Herre, i Jesu navn ser du disse løftede hænder her i formiddag. Tak for din kærlighed. Tak for din omsorg. Tak for din trøst. Åh, far, jeg takker dig. Tak, at du evig er den samme. Det, du gjorde, det gør du. Og som du var, sådan er du. Og du er med os her i dag. Du er med os som menighed, som familie, som enkelt person. Far, du bringer lægedom og kraft og styrke ind i menneskers liv. Hør os, det beder jeg om. I Jesu navn. Amen. Amen. Det er ikke nogen, der hører så tit. Så jeg sagde, men velkommen indenfor, sagde jeg. Lad os snakke om det. Og så siger han, jeg ved, hvem der er antikrist. Nå, sagde jeg, det bliver mere og mere spændende. Hold da op. Og så siger han, Det er den tidligere præsident Nixon i USA. Nå, det sagde han. Det var da en god spændende. Nå, det er antikrist. Det kan jeg godt fortælle dig. Det kan jeg se i Bibelen. Nå, sagde han. Det lyder godt nok. Så fik jeg en sportsforklaring. Jeg har fået besøg af profeten. Så jeg var nødt til at sige til ham, jeg kan jo ikke sige, at det er forkert, hvad du siger. Det kan jeg ikke sige. Men jeg er nødt til at sige, at fremtiden skal afsløre det. Så nogle få år efter, så lød han her, antikrist. Så han blev der aldrig. Jeg ser aldrig profeten mere. Jeg har ikke set ham siden. Ja, jeg er begyndt der. Men det er sådan nogle små oplevelser. Det var her sådan, at 29 år før jeg kom her, der var jeg, ja, det er mange år siden. Det var i 1962. Jeg var 24 år, sådan noget, ikke? Jeg var lige året før udtaget eller indsat sammen med min bror Knud som prædikant, og vi skulle tjene Herren. Så blev jeg ringet op af Otto Lohsen. Han var forstander her i menigheden, og han sagde, Philip, kunne du tænke dig at komme og besøge vores menighed? Det blev da meget spændende, sagde jeg. Det fik faktisk indbydelse i en uge, hvor vi skulle evangelisere på Frederiksberg og Nørrebro. Det er med på, jeg er med på det værste. Så vi gik i gang sammen med en lille gruppe her, og jeg er sikker på, at Elly og Julie, de kan huske det, hvis det er det fire, der sidder oppe. Det her, det husker jeg. Vi stod hen på
foran hver rådhus, og vi var over på Blågårds Plads, og vi var rundt omkring, og vi, jeg havde en guitar med, og vi sang, og vi spillede, og vi forsøgte at vinde nogle mennesker for Herren. Det var sådan, at jeg den uge skulle bo hjemme hos Otto, og hans første kone, de boede på noget, der hedder Sagasvej, som vi husker her på Frederiksberg, i en lejlighed, hvor der var en opgang med nogle mennesker. Og så var det sådan om dagen, så søgte jeg Herren, og jeg bad og læste Bibelen, og jeg bad højt. Jeg råbte så Gud, hjælp mig. Og så en dag, så blev der banket på døren ind til min værelse. Det var Otto. Og så siger Otto til mig, Philip, jeg vil lige sige dig, hvor Herre, han er ikke død. Og dem, der er her i opgangen, de er ikke døde. Tag det nu roligt, Philip. Dem, der ligger ned, det er det der. Og jeg dæmpede mig ned. Og jeg blev i forsamling, og det er jeg utrolig glad for. Jeg skal lige så sige, jeg elsker den her menighed. Så det er jo dejligt. Lige på små, sjove oplevelser. Jeg kan lige sige, når jeg står her, det blev jeg sådan gengivet her i onsdags, for der var jeg overtaget over på Drejervej. Når jeg står her og er levende, så skyldes det blandt andet en kære sjæl, som hed Fru Jørgensen. Hun tilhørte Pinsekirken ude i Roskilde. Jeg fik noget at vide i onsdags, som jeg ikke sådan havde tænkt over. For denne dame, der henvendte sig til mig, hun var lidt yngre end mine egne børn, mine egne piger. Og hun siger så følgende. Jeg voksede op i en lille by, der hed Kamstrup. Og nu har jeg læst din bog, og jeg kan se, at I har boet i Kamstrup. Og så siger hun, nu skal du høre en sjov historie om dig. Nå, det var da spændende. Se, da jeg var lige ved 5 år, det var i det herrens år 1941, første verdenskrig var lige brudt ud, så boede vi i Kamstrup. Vi boede lige ved siden af en jernbanelinje. Og en dag, så havde den her knægt gået op på jernbanelinjen, og jeg gik der. Og den her dame, som hedder Fru Jørgensen, ser mig. Jeg går derop og synger og glæder. Hun løber om og fat i mig. Velvidende, prøv lige at hvad jeg siger, at mellem 60 og 90 sekunder senere, der kom byntoget strygende til København. Men Fru Jørgensen, hun fik fat i mig. Hun fortalte mig det senere. Ja, jeg tænkte ikke over det, som 5 år. Fortalte mig senere, ved du, hvor det reddede dit liv? Nej, det vidste jeg ikke. Det sagde Fru Jørgensen. Så jeg står og takker med Fru Jørgensen. Hun er også hjemme hos Herren nu. Men et par små sjove oplevelser, jeg havde her, inden jeg skal tale Guds ord. For øvrigt, da du begyndte at kommentere her, så tænkte jeg, at jeg sagde, at har han været ude og se dit manuskript? Nu skal I det, vil jeg finde ud af. Jeg sad en dag her, i 1991. Lige så jeg begyndte med. Og så ringer telefonen, altså ringer døren. Og jeg sad der og bad og læste Bibelen, og så kommer der en mand ind. Jeg kunne godt høre, at han ikke var dansker. Han var forfærdende. Og så præsenterer han sig. Mit navn er det og det. Jeg er profet, sagde han. Jeg tænkte, ja, tak skal du have. Det var da spændende, sagde han. Besøg at være profet. Det er sjældent, folk præsenterer sig som profet. Det er for alt, jeg ser. Og tak lige så på. Jo, du er simpelthen herlig. Han er hverken stået og sagt til dig for 1 år siden. Han var rigtig for sjældent. Inden jeg skal sige noget, så vil jeg sige noget om nogle bøger. Jeg har et lille hæfte her, nogle af jer måske kender. Det hedder Guds frelsesplan. Et studie over de store linjer i Bibelen af en af Uffe Nissen. Han bor over på Fyn. Det er ikke den Nissen på udfordringen, men det er en anden Nissen. Og han har gjort det så godt, og jeg har læst den igennem, og jeg synes, det er interessant, og den er meget lærerig. Lille hæfte til en 50'er. Hvis nogen, der ikke har købt det, så har jeg det med. Så har jeg den her bog her, Det store bedrag. Myten om det palæstinensiske folk. Og hvis I køber den her bog, så får I den her gratis. Det er 50 kroner, det er det, vi siger, det er et godt tilbud, som man altså siger, ikke? Det er et virkelig godt tilbud. Så det der, det er derude på forhånd. Tak skal I have.
Ja. Det er jo en interessant dag for mig. Fordi, som sagt, den 7. april 1991, sad jeg herovre. Jeg tror nok, platformen var lidt højere dengang. Og så havde vi sådan to så var der sådan det her. Det eneste, der er tilbage, det er platformen, det er talerstolen her. Jeg vil gerne sige, at den har været under angreb. Flere gange. Men den står her nu. Og den har stået der siden 1880, da kirken blev bygget. Så det er noget, der vil noget. Da vi kom her i 91, der var meget beskidt. Den trængte til at rense, og det sørger jeg så for. Så fik den afsyret, og den så så flot ud. Men så kom jeg ind en dag, så var den kommet i kamp i skamkrogen. De havde skjult den her bag flyet her, og så havde de fået en eller anden logistik til særligt ud, det tog fat, det synes jeg altså. Jeg tror nok, det var Werner, der sidder her nede og redde den. Det synes jeg, det var Werner. Det var meget på også det. Så den her, det er resterne af den store talestol, der var her. Men som sagt, den 7. april, der står Otto Lose, som var med i lederskabet på et tidspunkt. Otto var tidligere forstander her, han kom her i 55 og var forstander i en årrække, og så senere var han med i Østerrådet. Og Otto han holdt en lille tale til mig omkring nøgler. Og så overrækte han mig sådan en dags status, som jeg har bevaret. Og der står, København den 7. april 1991, Evangelieforsamlingens nøgledepot. Et stykke rukkenøgle og et stykke specialnøgle til kirkens yderdøre. I personligt ansvar for bevarelse og ret anvendelse af nøglerne. Alt sammen var udfyldt af den kære Otto. Forstander Philip Ibsen, Valgmuevej, nummer 1, første, og 2300 København, Esti, boede der en gang på Amager for år. Og så fik jeg så overrækt to nøgler, og jeg har bevaret den her. Jeg tror nok, originalen at det er den her, men kopien, den er simpelthen sikkert forsvundet for mange år siden. Jeg bevarer den her, sådan en lille minde om den 7. april 1995. Ja. Jeg har nøglerne hjemme. Du er bare ikke mere. Hver har givet mig en ny nøgle. Men som sagt, denne dag, der sad jeg, skal vise for min kone, hun ligger i sengen, og hun har det ikke så godt. Det er ked af, og det er hun også, men det sidste sagde jeg, jeg skal hilse med jer mange gange. Så her ved det gjort. Og midt igen. Men vi sad altså heroppe, og der sad, eller der stod, seks brødre omkring os. Disse seks, det var Otto Lose, Eivind Albersen, Jørgen Jørgensen, Gunnar Jensen. Disse fire, de er hjemme hos Herren. Og stod der to mere. Det hedder Bent og Poul Jørgen Jensen, de er hjemme. Det er ikke for mig. Jeg vidste, at jeg sagde det, så vidste jeg mere om det. Men altså, sådan er det. Disse seks brødre var omkring os og tidlig, og der er hænderne på os, og så blev vi indsat i tjenesten som forstander bare her i den her ærede forsamling. På det tidspunkt bestod menigheden i 104 eller 5 medlemmer. Og jeg kan sige, at dem er der det der 9 personer tilbage, som jeg har sagt, jeg har skrevet op her, som alle 9 har holdt ud i disse 25 år. Det er noget af en udholdning. Jeg har selv været der i 25 år. Det er ikke mindst takket være min kone, fordi for nogle år siden, så sagde jeg, nu forlader jeg for skud. Så sagde jeg ikke, spis lige brød til. De hører alle sammen dine mødder. Jo, de er væk. Bare Gud har hørt dem, det
det hun sagde. Han hørte mig fra ved Vester. Undskyld, sagde han. Nå. Men vi havde en dejlig uge der. Og som sagt, interessant at 29 år senere, så blev jeg så kaldet her ting. Spændende. Men 25 år, det er faktisk 9.125 dage. Det er mange dage. Og jeg har oplevet mange underlige ting her på det her sted. Jeg må også ikke om, at jeg oplever nogle dumme ting. Og jeg har nok også selv dumt mig samtidig. Ikke så tit. Men nej, ja. Sådan er det jo. Men i hvert fald, jeg kan bare sige, Gud har været trofast. Amen. Gud har været trofast. Mange af de kære venner, som stod på listen, og jeg har den gamle liste liggende hjemme, de er hjemme hos Herren. Og mange ved ikke, hvor jeg er. De andre ved ikke, hvor jeg er, men jeg håber, de er bevaret. Men mange, mange er hjemme hos Herren. Og det var sådan, at de her fire brødre, som nu er hjemme hos Herren, de tre af dem har jeg begravet, Otto, Eivind og Gunnar, er begravet her. Så fik jeg lige videre, at René, som sidder i første række, at han er også oplevet i det her år her. Fordi netop i det her år, er det 25 år siden, at jeg gik ned det her dåbsseng sammen med René, og vi døbte ham i Faderens, Sønnens og Helligåndens navn. Og senere samme år blev hans kære Dora også døbt og tillagt menigheden her. Og der var mange andre, som heldigvis blev døbt. Derfor er der en menighed i dag. Er det ikke dig? Der er noget, der hedder evangeliet sammen. Og som du også sagde til begyndelsen, den er født ud af vækkelse. Den er født ud af vækkelse. Om 3 år, så er det 100 års jubilæum. I september 1919 blev denne forsamling faktisk stiftet. På grund af en vækkelse, som havde været fra 1915, 16, 17 og 18, med Anna Larsen og Sigurd Bjørn, der de fulgte rundt, og der kom mange mennesker med. Og det er ikke så længe siden, jeg talte med Jørgen Mortensen, som fortalte mig følgende om vækkelsen i København, netop i de årene der, fra 1915-16 til 1925, så siger han, ved du hvor mange der kunne siges meget, mange morsomme ting, men det skal jeg